Godmorgen og velkommen til Radio 712, den bedste kanal i lokalområdet. Klokken er 8:15, og du er vågnet op til en morgen med lidt skyer samt nogen regn med temperaturer omkring 7-10 grader. Hen ad dagen kan det klare op enkelte steder i området. Og vi starter denne time med et dejligt nummer. Det er Simon Højrup med Another World. Vi ses, piger. Husk at tømme opvaskeren, ikke? Og rydde også op. Jeg skal ned til Mark. Jeg skal ned til Mark. Du kan altså skralde for mig. Det kan du selv gøre, din møgsæk. Gør det nu bare. Jeg gider sgu da ikke gøre alting for dig. Ja. Bitch. Velkommen til mellemstationen. Ny familie. Tænker nok. Jeg skal bare skrive under. Du er måske ikke afsted, eller hvad? Nej. Det er lige der. Ja. Der. Katja? Er det dig? Katja? Nej, jeg hedder Sara. Du kommer lige til kagetid. Vil du have et glas mælk til? Nej, tak. Men hvad med noget kakao? Kan du godt lide kakao? Ja. Værsgo. Kom, så skal vi se dit værelse. Ej, et fedt værelse. Er der tv? Det behøves du altså ikke. Det kan jeg da gøre. Skal vi ikke tage ud og shoppe? Jeg kan jer. Shopping? Altid. Lad mig gøre det for dig. Jeg kan godt selv gøre det. Hvad med en kage og en kop kakao? Er det ikke lige det, vi trænger til? Jo, men skal jeg ikke hjælpe? Nej, du bliver bare og hygger dig.
skal nok klare det der. Går du bare på bilen der? Michelle, hvad er der galt? Har du det godt? Jeg savner min familie. Skal vi ikke bare hygge os? Jeg vil gerne hjem. Michelle. Du har underskrevet en kontrakt. Du er allerede hjemme. Katja, er det dig? Hvad snakker du om? Nå, nu skrænder. Katja!
Jeg er så glad for at være tilbage. Tilbage? Ej, du har ikke engang ryddet op endnu. Nej, men jeg tænkte, vi kunne gøre det sammen. Det bliver vi nødt til.